scene. Giv mig lidt fantasy, lidt jeg kan kigge på. Rigtig godt nytår alle sammen, hvis man stadigvæk siger det her den 5. januar. Men velkommen tilbage til vinduesviskeren. Nu er transfervinduet jo åbent, og så har vi også sat vores vinduesvisker på igen. Og når jeg siger vi, så er det jo mig, sagde hun, Nanna Møller Carlsen, som skal udspørge dig, Kasper Pedersbæk. Velkommen tilbage. Tak skal du have. Så er vi jo nået til det tidspunkt på året igen, hvor der er beskidte ruder, og vi skal forsøge at puste dem. Oh yes, og jeg synes jo altid bare, det er fedt at få lov at smide den der jingle på, som vi har her. Ja, det er min favorit. Det er altså den fedeste jingle, vi overhovedet har. Så det, ja, det er en fornøjelse at få lov at bruge den. Kasper, det kommer jo til at fungere, ligesom det gjorde i sommer. Vi sætter os sammen hver torsdag, uanset hvor vi måtte befinde os i verden, sætter vi os sammen på en online forbindelse, og taler de aktuelle transferrygter, der måtte være omkring Brøndby IF. Så derfor så skal vi tale om et par stykker i dag, og så skal vi tale lidt om noget, der måske skal ud. Og ellers så må I gerne også løbende sende os tips, eller hvis der er noget, som I gerne vil have Kasper til at analysere på, så bare send os det, så kigger vi på det i løbet af ugerne. Hvis der er en bestemt gæst, I gerne ser, vi inviterer med eller lignende, for det kommer vi også til at gøre, ligesom vi gjorde i sommer. Partnerne her på Vinduesviskeren, det er nogle velkendte, nogle af slagsen, for dem kender I også fra i sommer. Det er Format Biograf, som ligger ude i Ballerup, hvor vi også har holdt en masse events, og hvor vi også kommer til at holde vores Deadline Day Show. Og det kommer vi til at gøre igen her i januar, den 31. Der kommer snart noget ud om, hvor man kan købe billetter, og hvad programmet kommer til at være, osv. Jeg skal ud og se Avatar derude på søndag. Har du set Avatar? Ikke endnu. Jeg må se, om tiden er til det. Det er januar en travl måned. Men hvis der stadig skal se det, så er det i hvert fald Format Bio. Vores anden partner. Ja, det er rigtigt. Godt, Kasper. Godt, Kasper. Vores anden partner her på programmet, det er Magdal Glas og Byg. Og det er jo helt perfekt, når det er et vindue, der skal ordnes. For det er blandt andet noget af det, som vores partner kan. Så hop ind på deres hjemmeside og se, om ikke de kan hjælpe dig, hvis du skal have bygget noget. Skal vi hoppe ud i det, Kasper? Vi gør det. Lad os starte med, med det første rygte, som kom frem. Jeg kan ikke engang huske helt præcis, hvornår det var. Magnus Madsen hedder han, tidligere Silkeborg-spiller, som nu spiller i... kan du udtale den klub der? Hollandsk klub? Var det ikke Nijmegen? Er det ikke NEC Nijmegen? Jo, men det er fordi, jeg altid bliver i tvivl, om det er Nijmegen eller Nijmegen. Nijmegen. Nå, det ved jeg ikke. Jeg spiller Nijmegen. Okay, men han spiller der i hvert fald, men ham er Brøndby blevet kædet sammen med. Han har så selv i dag i et interview med Bold.dk været ude at sige, at han har altså ikke hørt noget fra Brøndby, men derfor kan det jo godt være noget, der bliver til noget alligevel. Nu kigger vi i hvert fald lige lidt nærmere på den gode Madsen her og ser, om det er noget, som du kunne synes giver mening, Kasper. Magnus Madsen, for lige at tage ham kort... Så havde han jo en gennembrudssæson i, hvad hedder det, han havde optakten til det i 1920. Der var han korsbåndsskade, efter han havde haft en god sæson i Silkeborg året forinden i første division. Så i 1920 var han korsbåndsskade, hvor han så i 2021 har det her gennembrud i første division, hvor han får spillet over 2500 minutter og virkelig er en kæmpe profil for dem hele vejen igennem deres sæson der. Bliver så solgt og har så spillet 2100 minutter i sin første sæson og er i PT lige omkring de 800 minutter her i for Nijmegen nu. 20-mæssigt, jamen, han er jo, ja, som folk måske husker det, en offensiv profil. Men når det er sagt, og han har banen sidste tredjedel som habitus, så er han alligevel en arbejdsom spiller. Han er faktisk utrolig... deltagende i genpresset, og det ved jeg, det er jo noget, som der er mange Brøndby-fans i øjeblikket, der i hvert fald på en eller anden måde savner, i hvert fald at høre fra klubben af. Men han er faktisk meget arbejdsom. Han erobrer mange bolde, han presser mange bolde, han er også hurtig, hvilket jo selvfølgelig altid gør det nemmere, når man kan bevæge sig en distance hurtigt fremover for at lægge pres på en modstander. Han opererer typisk centralt, eller fra venstre ind mod midten. Han er højrebenet. Som jeg sagde før, han er eksplosiv, hurtig.
han er en holdspiller. Det ved jeg godt, det er alle fodboldspillere selvfølgelig, men han er en, som han er ikke en primadonna offensiv spiller. Han er en, som lægger arbejdet defensivt. Han vil gerne operere de små mellemrum, han er god til at vende. Han er teknisk stærk. Han har et lavt tyngdepunkt, så han er god til at dreje på sine modstandere. Og så er der en helt klar tendens, at han skal feltet for at blive farlig. Altså langt størstedelen af hans afslutninger, der både rammer målet generelt, og også resulterer i mål, det kommer fra positioner inde i feltet. Jeg synes, det er en spændende type spiller. Og det er altid det der, det er altid svært at sige, hvad er niveauet, fordi hvad er forventningerne også? Og hvad er niveauet? Lige umiddelbart, ja, fin spiller. Og en synes jeg, et godt supplement til, hvis, igen, vi ved jo ikke, hvad Jesper Sørensen vil, hvad hans udgangspunkt er, men hvis man vil have den her, vi siger nummer to offensiv midtbanespiller, Alavallis, som kan ligge det andet, fordi der må man også bare sande, altså det har Brøndby ikke helt på samme måde lige nu, den type spiller. Så igen, vil man have det, god spiller, en solid allrounder, og i øvrigt overraskende god presspiller. Mm. Jeg har haft lidt dialog med en Nijmegen-fan i forhold til, hvordan de ligesom ser på ham, om de kunne være villige til at slippe ham. Og han skriver, at de faktisk er rigtig glade for ham i Nijmegen. Han er faktisk ret populær hos fansene, blandt andet fordi han ret hurtigt lærte hollandsk. Men også fordi han er meget åben over for fansene og giver noget af sig selv. Og så har han jo også, som du siger, Kasper, faktisk spillet ret meget. Men ham her, jeg har talt med, han skriver, at han fik en skade i slutningen af sidste sæson, som ligesom fulgte ham lidt ind i preseason til den her sæson, som gav ham lidt, at han startede lidt fra baghjul. Men at det største problem for Madsen i Nijmegen lige nu, det sådan set er, at de har en midtbanespiller, der hedder Osama Tanane, som sådan set er den bedste. Og så det er lidt svært for ham at slå ham af, og både Madsen og Nijmegen ser ham spille på midtbanen, selvom han sikkert kan dække flere positioner også, som du siger, Kasper. Han ser det som en mulighed, at Nijmegen godt kunne lade ham gå i det her transfervindue, selvom de er glade for ham. Så der kan godt komme en åbning på den her spiller, men Det kan også ske det modsatte, så det er lidt op i luften. Jeg så også i det interview, som Madsen selv gav i dag, at han fortæller, at han er virkelig glad i Nijmegen. Ja, men det synes jeg også giver fin mening, i og med, at hans spilletid på ingen måde er uregelmæssig. Hvad hedder det? Altså, den, han er ikke en irrelevant spiller, det er det, jeg prøver at sige. Han er ikke en, der er kørt ud på et sidespor. Så nej, det er en spiller, som Brøndby skal ville og skal købe, og det er ikke en spiller, som man siger, man skal genstarte noget, fordi der tror jeg, der har Nijmegen alligevel også, han har halvdelen af sin kontrakt igen dernede, så nej, det tænker jeg også. Så lidt spændende, det, igen, mange af de her ting kommer vi jo til at blive klogere på i forhold til, om det er sådan en type spiller, Brøndby skal ud og lede efter, når vi ligesom også får set, hvilket system Jesper Sørensen gerne vil spille. Ja, præcis. Så lad os vende blikket mod en lidt mere defensivt orienteret midtbanespiller, Mathias Hebo Rasmussen. Det var i går, onsdag den 4. januar, der kom et rygte frem. Det var Bold.dk, der havde den, om at Brøndby skulle være interesseret i Mathias Hebo, som nu spiller i Cracovia i Polen, og som vi tidligere har set for blandt andre FC Fredericia under Jesper Sørensen, i Silkeborg og i Lyngby, hvor det sidstnævnte var der, hvor han bragede igennem virkelig i Superligaen. Hebo og Brøndby, det ville jo være en kærlighedshistorie ud over alle grænser, fordi Hebo har jo åbent erklæret, at Brøndby er hans klub, men fodboldmæssigt, vil det give mening? Altså, jeg vil sige, og det er jo altid det her, at det er jo en giftig tid, fordi det største minus for Mathias Hebo, det er ikke hans kvalitet som fodboldspiller. Det er tiden og de udmeldinger, som Brøndby har kommet med. Og det, at hans navn er lidt underspillet. Altså, hvis du ser på Hebo som spiller, hvis man ser bort fra alt andet, og vi kun kigger på Hebo, vi kigger ikke på trupper og spillestil, noget som helst andet, vi kigger bare på ham som spiller, jamen så han har egentlig,
altså han er jo en late bloomer, hvis man kan sige det sådan. Han har taget en langsom udvikling, men også en stabil udvikling. Han er en defensivt orienteret midtbanespiller. Det er der ikke nogen tvivl om. Han er bedst, når han ligger. Han kan godt ligge og okse felt til felt, men han er bedst, hvis han ligger og kontrollerer spillet. Han er, som jeg skrev det, 6'er-ish, skråstreg 8'er, men til en defensiv side. Det, som jeg synes, der er noget, der egentlig ikke, det gik ikke rigtig op for mig, før jeg egentlig begynder at se nærmere på det, det er, at han har også en rigtig god højde. Han er jo lige i underkanten af 1,90, så han er jo en spiller, der også fylder noget i luftrummet, som jo også bare er et helt almindeligt plus i spillet. Han, som selv siger, han startede hos Fredericia, som meget defensivt orienteret sekser, og har så fortsat udviklingen henover, hvor især tiden i Lønby har sat skub på det. Og så vil jeg sige, jeg synes jeg var imponeret over, igen nu er det svært at sige det her med niveauet i polsk fodbold, fordi, altså, hvor ligger det henne? Men lad os sige, nu, hvis vi ser på europæisk, jamen det ligger jo nok et eller andet sted omkring Brøndby, ikke? Eller omkring dansk fodbold hedder det. Sådan, hvad skal vi sige, middelvaren, ikke? Og der har han, altså jeg måske indrømme, jeg er meget, altså på den måde positiv, hvis vi igen isolerer det til hans egenskaber. Han har, som vi siger, højden, han har arbejdsradiusen, han er ikke, det er jo klart, han er ikke en sprinter, men det er ikke sådan en spiller, om siger, han har ingen fart overhovedet. Han er meget forudseende, og så har han, altså det må jeg sige, hvis man nu vælger at gå med ham, så skal det ikke være sådan, at man siger, at så har vi ikke nogen til at slå de lange afleveringer, fordi hvis der er noget, Hebo excellerer i, så er det de her lange sideskift også. Og når jeg siger også, så er det også, fordi han ikke, altså han mister også det korte spil. Der, hvor man skal selvfølgelig være åbenlyst klar over, det er, at man får ikke en måltrussel. Det er ikke mange skud, man får fra hans foder af. Det vil sige, det er ikke en offensiv, som jeg også sagde før, en offensiv kreatør. Men en dynamisk bolderober, der er med til at diktere spillet. Hvis man ser det i et konteksten af Brøndby, så er hans Hebos største minus, hvis man skal sætte det lidt på spidsen, det er egentlig hans navn og hans historik. Fordi, nu skal jeg ikke gøre mig til herre over udmeldinger osv., men der er jo bare bagt op med måske en forventning, til noget andet. Og noget andet, hvad er det? Fordi hvad er det for nogle hylder, vi snakker om, vi skal hen fra? Hvad er det, vi vil? Og hvem er det i øvrigt, vi skal satse på fremover? Lige nu, der er det klart, der har Brøndby en stor trup, også med mange midtbanespillere. Men hvis der kommer nogle salg derfra, og også fremadrettet i forhold til, hvis man skal have sådan en gennemgående, nu ser jeg en Kevin Mensah på midtbanen, så er Hebo ikke en dum spiller. Jeg siger ikke, at det er en spiller, som fra dag 1 vil gå ind og tage en startplads overhovedet og diktere alting og være ham, man bygger det hele omkring. Men han vil ikke være en spiller, hvor jeg siger, du vil ikke hente ind til underniveauet. Spørgsmålet er altså bare, hvilket niveau man vil hente på. Og det er jo det. Altså, det er jo en helvedes situation lige nu, fordi med de nye ejere, forventninger, penge, hvad er det, man skal hente? Hvad er det, der er realistisk at hente? Vi ved jo heller ikke, hvad der er realistisk at hente. For en ting er, at du kan have alle de penge i verden, du vil. Men hvis ikke, at hvad skal vi sige, stjernerne vil spille i Danmark, jamen, så er det jo svært. Så jeg synes, den er svær, fordi jeg synes på ingen måder, at Hebo er en dårlig spiller, slet ikke. Men det er altid den her subjektive prisme, man ser det igennem, hvor man siger, hvad ser man Hebo som? Ser man ham som en fast starter? Skal det være en startende profil for dag 1? Det er sgu svært at sige, fordi det igen, hvad er niveauet i polsk fodbold, men fornuftigt. Det er ikke der, hvor jeg vil sige, at jeg står helt af på det. Det er slet ikke, slet ikke. Og så, altså, jeg har set CV citeret for, jeg tror faktisk, det var i dag, eller også var det i går, at sige, at vi skal handle ind til toppen af truppen, og det giver ikke mening at hente til bredden. Og jeg tror jo også, det er det lys, som fans ja. Og vi ser de her ting igennem, altså, og klart, tænker, okay, klart. Jamen... klubben står på fødderne eller på skuldrene af sin egen udmelding, ikke? Og det er også det er også det som er min kaldt for anke i det her, men det er også det der er min pointe i det her, det er at altså det er jo ikke en det er jo ikke på samme måde som en Wallis, hvor man siger at det er en profil som har hærget Superligaen i den seneste sæson. Og igen så polsk fodbold. Altså hvor mange af jer sidder og ser polsk fodbold, det er der sgu nok ikke særlig mange der gør.
Altså, så man kan sige, hvad er det, vi skal forvente helt? Den er svær, og jeg kan godt forstå skepsisen, det kan jeg godt. Men jeg bliver også bare nødt til at sige, at Hebo er også en udmærket spiller. Spørgsmålet er bare, hvor lander han henne niveaumæssigt i Brøndby? Det er jo... Ja. Og historien fra Bold.dk lyder også på, at der for Hebo også er interesse fra blandt andre Lech Poznan og fra nogle belgiske klubber. Så det er jo nogle klubber på niveau med Brøndby, måske nogle af der lidt over. Så der er der nok noget i Hebo, men vi må se, se hvad der sker. Det Ja. Nå, jeg bare sige, jeg synes, man skal anerkende, at altså, Hebo er ikke en dårlig spiller, slet ikke. Det synes jeg er vigtigt at understrege. At det ikke er en, hvor man siger, at man skal bruge et år på at spille ham ind på et nogenlunde niveau. Men jeg tror, at vi begge to kan blive enige om, at hvis der skal blive plads til Hebo eller Madsen eller en helt tredje, eller fjerde, eller femte spiller, så skal der også ryddes op i den her trup. Og jeg tror, jeg fik sagt i Brøndby-lyd i mandags, at jeg godt kunne forestille mig, at det her bliver et transfervindue, hvor de første 14 dage, 3 uger, sker der ikke så meget, fordi Jesper Sørensen lige skal have tid til at se alle lande på træningsbanen, inden de eventuelt bliver lejet ud eller solgt. Men at der så kan blive smæk på i den sidste uge, og det er jo vel særligt også på udgangssiden, Kasper. Ja, og der er et gedigent oprydningsarbejde, og for mig, jeg blev spurgt for nylig af en, nu kan vi kalde det kollega fra branchen, hvad mine forventninger var til transfervinduet i Brøndby. Hvad jeg gerne så allerhelst tilført Brøndby. Hvor mit første punkt, det var faktisk oprydning. Fordi glasser der skal simpelthen... Truppen. Ja, altså det er jo... Altså, der skal ikke mange flere, for så begynder der at være problemer med at få plads alle i holdbussen, når de skal på træningslejre. Fordi der skal simpelthen spillere ud. Der er for meget blød mellemvare, der er for mange spillere på vej ud... med et halvt ben ud af døren, så at sige, og der skal simpelthen en gedin oprydning i gang. Alene antallet af spillere, der har kontraktudløb til sommer, er jo altså de kan spille stille syvmandshold. De er jo helt seriøst, de kan stille syvmandshold, men udskifter til sommer, ikke? Og der har jeg... Hvem står på din rampe? Hvem står på rampen? Jeg har noteret mig, jeg har lavet to kategorier af spillere, som jeg ser kan forlade klubben. Jeg har lavet dem, som hvor jeg siger, at de her... Altså, om det er nu til sommer, eller om det er altså om det er spillere, som bare er på vej ud, hvis der er en mulighed for det. Jeg har noteret mig Sigurd Rosted. Fantastisk fyr. Man kan ikke sætte en finger på indstillingen, men hans kontrakt udløber til sommer. Vi har masser af stopper. Der er en sammensætning af truppen, som gør, at han bare er et godt sted bagerst i køen lige nu. Så han er en spiller, hvor jeg siger, prøv at kommer der et bud? Kommer der nogen, der siger, at vi vil gerne overtage ham, så tror jeg også, at Brøndby siger, værsgo. Så har jeg Jens Martin Gammelby noteret på den, og det er jo, altså, det er jo en lang, nu siger jeg ulykkelig kærlighedshistorie, men altså, det er jo historien om den spiller, som skulle være en helt stor profil i ligaen, men som har haft det svært. Man må altså anerkende, kommet stærkt igen i efteråret, det må jeg bare sige, fået sin spilletid. På hvilke præmisser kan man så diskutere, det er sådan noget andet, men man må anerkende Jens Martin for at være der og levere varen, vel at mærke, altså træningsmæssigt, ikke give op, men også en spiller, som skal videre, om det er nu eller til sommer. Og det er jo, ja præcis, og det er jo sådan, jeg tror godt, vi kan blive enige om, at Jens Martin har gjort det fint i efteråret, og hvorfor skal han så ud af klappen, når han kunne være en fin backup og så videre. Det skyldes simpelthen, som jeg ser det, at han har en rigtig, rigtig flot kontrakt i Brøndby lige nu, og den vil Brøndby ikke kunne forlænge på de vilkår, som den er på nu, og Jens Martin vil måske ikke, det ved jeg ikke, men når man har en god kontrakt, så jeg tror ikke, han vil være villig til at gå alt for meget ned i løn, og det kan man godt forstå, så han skal have lov at søge, og plus vi har Kevin Mensah, der kommer tilbage, det skal man også huske. Så er det måske også bare udsigterne til... forfatning. Nej. Og hvad hedder det, så er det også udsigterne fremrettet. Altså, hvad kan han forvente? Gider han sidde på bænken en tredjedel, en halvdel, to tredjedel af tiden i den alder, han er i lige nu? Nej. Det næste, jeg har på listen, det er Peter Bjur. Tiden er løbet fra ham. Der er ikke kvalitet nok. Han er for gammel. Og for gammel mener jeg rent talentmæssigt. Der er folk, der stopper spring, og der giver mere mening at udvikle på. Hans kontrakt udløber til sommer. Kommer der et bud nu? Afsted med ham. Så har jeg en Oscar Fellenius på en samme kategori.
som jeg, han har jo lidt fået ødelagt den her udlejning sidste år med sin alvorlige skade. Han var tilbage på træningsbanen, i hvert fald på 80%, så jeg selv vejen og mine øjne her før pausen. Men også en spiller, som jeg simpelthen tror, siger, tiden er løbet fra, men som simpelthen, altså der er nogle andre, der er en Svartav, der er nogle andre unge, som er kommet op, som simpelthen er kommet forbi ham, og der tror jeg på, at man lader Falenius gå, hvis det er, man finder den rigtige mulighed til ham. Så har jeg noteret mig en Anis Slimane, og det er ikke fordi, at jeg synes, altså det er ikke fordi, jeg skubber ham ud af klubben, men det er jo, han skal sælges på ryggen af et VM, hvor han har spillet, og været spilletid i alle tre kampe for Tunesien, ikke? Og det er en kontraktudløb om 18 måneder, VM. Ja, det handler det er ren profit der. Hvornår kan ja, man ja, få ja, mere ja, for en ja, ja, det er ren ren money making. Ren money making. Ja. Og det er nu eller til sommer, men kommer bud nu, så tror jeg simpelthen også på at han ryger. Også et bud, hvor man måske ikke får en kæmpe pose penge, men hvor man måske også som CV har for vane, i hvert fald har lavet nogle gode på, hvad hedder det, klausuler på den. Og det var de fem, som jeg havde på hvad skal vi sige, den yderst på 5 meter, vil jeg sige. Altså Rosted, Gamleby, Bjur, Falenius og Slimane, men med den præmis for Slimane, at det jo selvfølgelig handler om økonomien, det handler ikke om faktisk hans status i truppen, hvis man kan sige det sådan. Ja. De næste på listen, der har jeg også 5 navne, og det er 5 navne, som jeg, det er ikke nogen spillere, som på nogen måder står til at skulle sælges, men det er spillere, som af en eller anden grund kunne tiltrække et bud, eller på en eller anden måde en være i støbeskeen til en transfer ud. Den ene, det er Maxø. Det bliver man nødt til at anerkende. Han har jo været på, altså vi har talt om Maxø ud. Jeg tror, han har været, har mange altså, afsnit om det. Jamen, jeg ved ikke, hvad, altså det skal, vi skal have sådan en fast punkt i den her udsendelse, der hedder, hvor skal Maxø hen, ikke? Uden Maxø. Hans kontrakt udløber om et halvt år. Jamen, altså, hvor skal han hen? Vil han blive Brøndby? Skal Brøndby forlænge med ham? Jamen, ja, Brøndby vil gerne forlænge med ham. Det har jeg i hvert fald givet udtryk for over for dig, da du talte med CV. Men vil Maxø også det? Og så videre. Så den er jo sådan åben lys. Så har jeg en Riveros på listen også. Igen, en venstrebenet, venstreback med de kvaliteter, han har, er bare efterspurgte. Er der en klub, der mangler en som ham, så kunne han godt ryge. Jeg siger ikke, at han står slet ikke forrest, men han har bare nogle egenskaber, spiller en position, der gør, at man bare er en eller anden underlig grund, altså i spil til at komme. Men er det ikke også sådan en mand, som CV skal finde ud af nu, om man vil jo. Til at sælge, eller om man skal forlænge jo. Med? Fordi du 100%. Kan jo også vælge at give ham et år mere på kontrakten, og så have muligheden for at sælge ham til sommer, helt eller afgjort. Et år i stedet for. Helt afgjort. Han har en kontrakt, du løber om 18 måneder, det vil sige om et år, så kan han forhandle frit. Vi skal ikke ud i det. Det vil sige, der skal altså allersenest til sommer, skal der være en afklaring på kontrakten, ellers bliver det træls for Brøndby, synes jeg. Så det er hans status på ham. Det næste, jeg har på listen, det er en Christian Kabisch. Og det har jeg alene den årsag, at det er en spiller, der kan flyttes, og det kan flyttes nemt til MLS, blandt andet. Det er ikke fordi, det er en spiller, som jeg har ønsker at skubbe ud af truppen, men det er simpelthen en spiller, som igen har nogle kvaliteter, har et pas, det bliver også bare nødt til at ærligt at sige, altså det er et amerikansk pas, som gør, at han kan være interessant blandt andet for MLS-klubber. Så kommer der et bud, kunne han sagtens være i spil til at tage hvad hedder det, ud af klubben, men igen, det er ikke en spiller, som jeg altså, du ved, vil have ud af truppen. Det er en, som skal flyttes, fordi han er fylder, hvis ikke er mening. Jeg er mening. Så har jeg Carl Bjørk på listen, og det er ikke noget, så det behøver at være en transfer ud, hvad hedder det, altså en permanent transfer. Det kan også være en udlejning. Han har brug for spilletid. Fordi et halvt år mere, hvor man skal se om han, og vurderer man, at han kan gå ind og få en reel, være en reel konkurrent til angriberposten, så skal han blive. Men vurderer man ikke, at man kan give ham altså med regelmæssig spilletid, men ikke 8 minutter sidst i kampene, men han skal have regelmæssig spilletid, og hvis ikke, så synes jeg, at han skal ud og have et forår, hvor han simpelthen får spilminutter. Altså, manden har fået smadret 2022 med skader, og kæmpet sig tilbage derfra, så og vi ved ikke, hvad han kan endnu, så spørgsmålet er, hvad Brøndby tror på med ham. Og den sidste, jeg har på den her liste, i den her kategori, det er en Marko Divković, og det frustrerer mig lidt, fordi
han har nogle han har nogle egenskaber. Han har nogle han har også faktisk nogle tal i sine afslutninger, der indikerer, at der kunne være et potentiale for mere. Problemet er bare, hvordan filan får man banket ind i hovedet på ham, hvordan man udnytter det. Han skal holde op med at tage vanvittige afslutninger fra vanvittige positioner. Han skal komme ind og afslutte der, hvor han er bedst. Han har vist, at han godt kan, men I får kortet glemt. Jeg river håret af mig selv over, når jeg ser ham afslutte fra sådan nogle vinkler, hvor man siger, altså, hvad tror du selv? Ingen gang i FIFA 22 havde det gået ind. Altså, du skal tilbage i FIFA 98, før de var gået ind, dem der, ikke? Altså, og, det var der, hvor man driblede med målmanden hele vejen op. Ja, ja, og der, hvor spilleren, han sparkede på mål, i retning af målet, uanset hvilken vej han stod, altså, så tyder han mod mål, ikke? Det var dengang, jeg gad at spille FIFA. Der spillede jeg. Der var jeg du, du, du mener, det var dengang, du kunne finde ud af det? Bare rolig, jeg taber også til mine børn, så det er ikke, fordi du behøver at skamme dig over det. Og jeg bliver bare lidt frustreret over Djokovic, og jeg begynder at nå en grænse for, hvor jeg siger, prøv at høre, kan man forløse det potentiale? Der er potentiale, han har kvalitet, men kan man forløse det? Det ved jeg ikke, og det er derfor, han er på listen over, at han kan ryge ud. Men det er mere, jeg tror, mest af frustration over, at han ikke... at man ikke forløser med. Og igen, så bliver det spændende at se for mig under Jesper Sørensen, hvad vil man med ham? Alt for meget har man set ham som 9'er i Brøndby. Hvad vil man med ham? Vil man ham overhovedet? Altså, det er derfor, jeg har ham på listen over mulige transfers ud, hvis muligheden opstår, fordi han er så på en kontrakt, der løber til 26. Han er den, der har den længste kontrakt sammen med Bjørk, Valis, Alves og Sebo Lonsen og Bell. Ja. Den går ondt. Men lige spørger dig til, bare lige den sidste, vi tager her. Det er Simon Hedlund. Han har jo også udløb til sommer. Altså, tror du, Brøndby kunne være villig til at lade ham gå, hvis Lazio kommer i bud fra en... ved jeg sgu ikke, en anden klub. Så er det fordi... det håber jeg i hvert fald, det er en klub. Hvad hedder det? Så skal det fordi, at Hedlund selv vil. Jeg værdsætter Hedlund alt for meget til, at han er på listen nu overhovedet. Jeg er meget i tvivl om med hans fremtid. Jeg tror, det er meget op til ham selv. Jeg synes, han er en helt igennem fantastisk spiller, på nogle punkter undervurderet, og vigtig, er også en leder i det stille. Han har trods alt også været med i mange år. Han har været her mange år nu. Så en spiller, som jeg vil være ked af, hvis vi skulle videre lige her nu. Især på et forår, hvor man siger, så meget tid har man heller ikke til at skulle få hele tingene, hele lortet til at klikke. Der vil jeg sgu være ked af at miste en profil som Simon Hedlund. Kasper, lad os kalde det denne uges udgave af Vinduesviskeren. Og så bare lige for at understrege det til dem, der ser med på YouTube eller lytter med som podcast. De kommer til at udkomme en gang om ugen, de her udsendelser. Hvis der sker et eller andet, lige pludselig, helt vildt, så er vi klar på at gå i breaking og sætte os ned med det samme. Så nu er det et helt sindssygt vildt rygte, eller hvis det er et meget konkret rygte, som ikke lige kan vente et par dage, hvis der bliver en spiller præsenteret, så sætter jeg Kasper i gang med det samme med at lave noget analyse på ham, som selvfølgelig kommer ud på skrift, men også som vi tager op her i Vinduesviskeren så hurtigt som overhovedet muligt. Så det her er dit ugentlige Brøndby transfer fix. Send os endelig som sagt idéer, input til hvad Kasper skal kigge på og analysere, og vi kan tale om. Tak til dig, Kasper. Selv tak. Tak til Format Biograf og til Magdal Glas og Byg. Transfervinduet er åbent. Ja. Vinduesviskeren er tilbage i næste uge. Vi ses og lyttes. Giv mig lidt fantasy. Giv mig lidt fantasy, lidt jeg kan kigge på.